Ja. Ja. Blandt andet noget omkring støj, der er rigtig vigtigt, at man ja, der er Bertel Haarder, ny sundhedsminister, var mandag formiddag på besøg på Nykøbing sygehus. Det skete i forlængelse af regionsrådets beslutning om valg af Køge som placering for det kommende supersygehus. Bertel Haarder har dog ingen kommentarer til flertallets valg. Hverken placeringen eller processen forud for beslutningen kan eller vil jeg kommentere, sagde Bertel Haarder, da han mandag kort før middag besøgte sygehuset i Nykøbing. Han gav dog i et interview med reporter Birgitte Grønning udtryk for, at han mener, at der står et bredt flertal bag beslutningen. Flertallet består af mellem 25 og 27 medlemmer ud af 41 i regionsrådet. Du synes, det er en klog beslutning, der er truffet om at placere det supersygehus i Region Sjælland i Køge? Jeg er først og fremmest glad for, at det er et meget bredt flertal, som bakker op om den model. Det øger jo sandsynligheden for, at den også kører helt igennem. Og jeg ved godt, at det ikke er alle, der er glade. Men sådan er det jo i politik. Selve indholdet i forliget, nemlig Køge frem for Næstved og andre byer, er det en klog beslutning? Min kommentar er, at jeg er glad for, at der er bred opbakning til det. Også fra den vestlige del af Sjælland. De synes, der er langt til Køge. Er det en bekymring, du kan forstå? Det er jo en af grundene til, at jeg starter her i Nykøbing Falster. Fordi det er jo her, man har akut beredskabet, som i øvrigt er meget spændende.